Her ser vi de anvendte materialer og apparater. Vi skal bruge en strømforsyning, en lampe og i alt 6 ledninger. Vi anvender også 2 multimeter, som indstilles til henholdsvis volt og milliampere. På denne tegning ses en opstilling af vores elektriske kredsløb. Vores ampermeter er i serie med glødepæren, hvorimod voltmetret er i parallel. Nu sætter vi det hele op. Vi tænder for kredsløbet på vores strømforsyning. Herefter skruer vi op for strømstyrken. Vi aflæser målingerne på voltmetret og ampermetret og indtaster det i et Excel-ark. Her har vi vores data, hvor vi har målt volt og milliampere, som vi derefter har omregnet til ampere ved at dividere med 1000. Til sidst tegner vi en graf over vores målinger. På grafen har vi I på y-aksen og U på x-aksen. Da det ikke er en ret linje, kan vi sige, at lampen ikke er en ohmsk resistor. Hold kæft, det er godt. Nej.